Hun er jo gammel, det kan godt være. Hun putter den op, og så gør den det, at den udløser det der stof lokalt. Det der noget, det kommer kun her. Og så vil det sige, at alt det der sådan p-pille, hormon, noget, der bare sådan ud af hendes hoved hele hendes liv, det er der kold tyrker på, lige pludselig. Og så kompenserer hendes hjerne ved at udløse et stof, som hedder satan. Og det her stof gør, at der er dårlig stemning altid derhjemme. Altså, jeg er godt vant til, at en gang om måneden, så plejer jeg at være sådan lidt, så bliver det sådan lidt slemt. Nu er det bare, altså helt, jeg kommer sammen med Mr. Hyde og Mr. Hyde. Sidste, altså det virker sådan lige meget, hvornår jeg kommer hjem sådan, jeg har hej skat, jeg har taget blomster med hjem. Det regner dit møgsvin. Det har påvirket hende så meget, den der Nuva-ring, at forrige uge, der var hun irriteret på fuglesang. Rigtigt. Hun var altså fuglesang, det er jo det gladeste i verden, men vi sidder ude på altanen sådan sen eftermiddag ved siden af hinanden, og man hører den der. Og så sidder hun, og så hold da kæft.